Hej så, og velkommen til den her video. Mit navn det er Kleina, og jeg er sindssygt glad for, hvis du klikker ind på den her video. Ja. I dag så har jeg fået den her. Jeg ved ikke, så den her ret store pakke, og den er fra det der for butik, og med adresse lige her på den anden side. Men ja, som I kan se, er den faktisk ret så stor. Og den her pakke er min giveaway, squishies også i. Jeg gav min mor nogle ønskeliste, og så har hun så købt noget, men jeg ved ikke rigtig, hvad for nogle af hun har købt. Men ja, lad os lige bare få åbnet den her pakke. Det første, som der altid er, der er altid det her i, er lige bare det her brev, hvor der står, det er for butik, dear Katja, thank you for your order, og alt det der. Og så er det der, I love DB. Prøv det her. Så næste jeg trækker op, det er denne her. Denne her, den har jeg sådan aldrig den har jeg ikke sagt til min mor, jeg gerne vil have. Og den var ikke på min ønskeliste, så det er en ekstra. Og det er sådan Snowy the Bear, som er et collab mellem iBloom og The Life Butik. Okay, jeg har faktisk godt gerne altid vil have en Snowy the Bear, men jeg har lavet, jeg ved ikke, jeg synes bare, det er sådan en lyd, og det er det så Christmas edition. Ja. Så den har jeg ikke bestilt. Hvis min negl er lige smule beskidte, så er det fordi, jeg har været i skole. Der står Bloom, og så står der The Life Butik, altså sådan. Og den dufter egentlig bare sådan. Bloom squishies, de plejer ikke altid at dufte noget, men den er airy. Ja, hvis ikke jeg havde sådan, at man kunne få sådan eyeblow som ekstra. Jeg ved godt, de er en lille smule beskidte, men jeg håber, jeg overlever. Okay, jeg er virkelig glad for den her. Jeg har slet ikke troet, jeg får sådan en god ekstra. Det næste, jeg trækker op, det er det er den her Animal Popsicle. Og ja, den ser bare sådan her ud, pakken. Og denne her, den har jeg så tænkt mig at give min giveaway. Så jeg har sådan, man kan ikke rigtig se den, men jeg har tænkt mig at squishe den bagpå. Den er sådan, den er ret god. Ja, jeg vil squishe den for meget, men ja. Det næste, jeg trækker op, det er den her iBloom Mini Clap iClap Tangle. Og den har jeg også tænkt mig at give min giveaway, fordi ja. Okay, nu skal mange siger, at den er sådan dense, men den her er mega blå, men den er ikke sådan mega squishy. Eller mega slukker ting. Men den er ret god at pakke, og pakken kommer selvfølgelig også med. Næste, jeg trækker op, det er en til de her Animal Popsicles, og det er fordi, jeg også har købt en, eller jeg har købt en til mig selv. Det vidste jeg så godt, jeg ville få. Ja, denne her, og man kan ikke sådan åbne den rigtigt. Så jeg har tænkt mig at blive nødt til at klippe den, sådan, så man gør, som jeg også gør med min Aridi Mango Croissant. There is always room for ice cream. Det er sådan en lille kultag her. Nej, var det nuttet? Og det her, det er squishen, den er lidt smule squished, men det er lidt lige meget. Og den har en pind, og hvor der står Punimaru. Og den dufter af chokolade, sådan lidt stærk chokolade. Ej, jeg er mega glad. Og jeg troede, den var sådan lidt tykkere, men jeg er glad. Ej, hvor er det fedt. Ej, jeg er mega glad. Hvor er den? Er den nuttet? Så kan man sådan holde den, og så squish den. Det næste, jeg trækker op, det er den her Panda Hjemmebær. Og den her, den ønskede jeg mig også, og den, ja, så det er nok til mig, tror jeg. Ja. Okay, den er blå. Okay, der står noget dufter af cookies, og det er derfor, jeg altid kommer til at kalde den cookies hjemmebær, men det er jo en Panda Hjemmebær, så ja. Og den har sådan en Oreo ice cream, sådan alkoholtag, ja. Ret sjov kval, det er som om den er sådan lidt defektet. Herom har den sådan noget, det er lige meget. Det dufter næsten af det samme, den her, men den dufter ikke af cookies, men den er mega pæn. Den har sådan en mega sjov kvalitet. Men ja, jeg er glad. Den er virkelig blød. Og den er sådan mega slummer, men den efterlader sådan noget støv på hendes hænder. Sådan lidt irriterende, men den er sådan virkelig god. Hvad laver jeg? Det sidste, som har været en drømmesquishies. Ja, det er mundlav.
Den er meget, meget større, end jeg troede den, men ja. Og pakken er sygt nyttig, kan man sådan tallerken. Og den er virkelig detaljeret. Den er virkelig detaljeret. Og det er sådan, den er sådan unicorn day cake. Man kan også få den hjem, men der står sådan her. Der er ingredienser, så sådan, ja, ligesom Mille Squishy. Okay, jeg prøver at jeg kan squishe den i pakken. Og den har sådan en nuttet krøltak her. En sløjfe. Og den har også et lejsen der. Og pladen er sådan lyserød, der er noget i bunden, der er ret nuttet. Den dufter tyggegummi. Hvor er den kæmpe? Oh my god, den er næsten lige så stor som en peach, eller det er den faktisk. Den er virkelig airy. Men hornet er nuttet. Kom ind i mig. Nej, det er lige meget. Den er ikke sådan den faktisk, den er bare meget airy. Okay, den skulle jeg så meget med min mest airy squishes. Og bunden er også bare mega detaljeret. Jeg har aldrig set nogle danske YouTuber få den her faktisk, men ej, hvor er den bare nuttet. Ej, det er lille herom. Ej, jeg vidste slet ikke. Den er så mega airy, den er sgu ikke. Men den er sådan meget blød. Den er ikke meget blød, men den er sådan lidt dens, fordi den er airy. Men ja, nu er jeg sådan, prøv at squishe den. Ej, den drypper også der. Ej, jeg har faktisk aldrig set den sådan ordentligt. Det var sådan de squishies, jeg fik. Jeg er sygt glad for dem. Alle sammen. Tak fordi du så med i den her video. Du gør mig sindssygt glad. Husk at like og subscribe til min kanal, så gør man se mere til mig. Og ses bare med næste video. Hej!